for the special guide. Lidt synd for hende, ikke også? En guide. Men så fik vi hende på rigmandshånd, ikke også? Nå. Så har I fået noget lige, eller hvad? Ja, det kan du så meget. Har I noget med kilden, eller tror jeg? Ja, det har haft noget af det. Det er Han skal med også at have Ja, han skal have åbnet den over. Jeg siger, hvor er hun henne nu? Altså, jeg tror, hun ved bare en masse. Så var det først den anden. Videobrand. Nej, det var hun med 12. Jamen hun er meget vigtig. Det tager for lang tid at få tingene frem. Haydi. Hadi bana vermeyin ama. Står der? Du må også miste et ord eller to, og lige sådan så er det væk. Så får man ikke. Ja, og vi var tæt på det. Men det er jo det, vi kan ikke stå tæt på. Det skal ikke være alt sammen. Det er den midlerkræft, der hører. Hvor langt er der fra den kilde? Det er det, ja. Lige der på afsatsen der. Det er vi nu. Har du en hvor?